Han fangede skurke i Ramasjang. Min farfar, han var rigtig sej. Han byggede en hule i Ramasjang, og alle de andre, de sang. Christian, åh Christian, nu er det endelig blevet tid. Christian, åh Christian, her starter dit liv, mit liv som detektiv. Er I klar på næste vers? Også sådan her. Min far, han var også detektiv, men han var ensom og ville være to. Han byggede en kæmpe stor computer og kaldte den Mysterio. De boede i hulen i Ramasjang, og alle de andre, de sang. Christian, åh Christian, nu er det endelig blevet tid. Christian, åh Christian, her starter dit liv, mit liv som detektiv. Sådan!